Jeg bliver ofte spurgt til emotionelle kundetyper. Det gør jeg, fordi jeg er grafisk rådgiver. Jeg hedder Eva Stenbring. Og når jeg laver grafisk design, så er emotionelle kundetyper et fantastisk værktøj. Det handler om vores ubevidste følelser, og det mærker vi som en mavefornemmelse. Så hvis reklamen vi ser, eller markedsføring hjemmesiden, den giver sådan en god mavefornemmelse, så er vi mere villige til at købe og handle, der hvor vi ser det her. Grafisk design handler rigtig meget om at målrette det til kunden. Målrette det efter branche, alder, køn osv. Så ved vi, hvilke farver vi skal bruge, former og skrifttyper osv. Nu er der ligesom det her ekstra lag, hvor vi også kan målrette det efter mavefornemmelse. Der er 4 typer, og det er derfor, jeg har de her Lego-klodser. De har meget forskellige mavefornemmelser. Og selvom det her, hvis det nu begge to var kvinder, der er 40 år, kommer fra samme by, har samme interesser, har lige mange børn, osv., så vil man umiddelbart lave den samme markedsføring til de her to. Men nu, hvor vi er klogere og kender til det her med emotionelle kundetyper, så kan vi gå ind og målrette det, mavefornemmelsen, så vi matcher den. Herover der er der en lille smule grøn. Det vil sige, at hvis hun går ned og leder efter noget genkendeligt i butikken, noget lokalt og genkendeligt, noget trygt, og finder det, så hun køber det. Det kunne være en Stryns leverpostej. Hvis der ikke er den, så vil hun ikke vælge en anden leverpostej. Så vil hun vælge en spejlhvil, som også har samme tryghed ved, som hun måske har spist som barn. Den røde er fuldstændig modsat, fordi det handler om, at hun går ned i butikken og keder sig og skal stimuleres, så hun finder alt muligt sjovt på hylderne. Det kan være, at hun gik ned for at købe leverpostejen, men kommer hjem med en hovedpude og blomster og chokolade og alt muligt andet. Den blå handler om kvalitet og status, så det kan være en luksusvin. Og den gule handler om omsorg og søger fællesskab og sådan noget, så det kan være, at hun bliver fristet til at invitere veninderne på kakaoceremoni. Så kan I se, at hende herovre, hun har jo de samme mavefornemmelser, men i en anden sammensætning og en anden mængde. Så hvis vi vil matche, så bliver vi nødt til at målrette det, om vi vil gå efter, at det skal være trygt og genkendeligt, eller at det skal for eksempel vække noget nyt stimuli. Det kan man nørde rigtig meget i, og det er rigtig spændende, fordi vi skaber den her gode forbindelse og det her match i det vi laver. Jeg tilbyder kundetyper rådgivninger, hvor det er sådan et længere interview, hvor jeg går ind og i fællesskab med dig finder frem til, hvilken kundetype du skal vælge. Så alt det du laver og hele din visuelle identitet bliver målrettet den her ene kundetype. Min kalender kan du se, hvilke tider der er. Så kan du gå ind til at starte med at booke en uforpligtende samtale, så kan vi lige tale nærmere om det. Og ellers så kan du også, er du velkommen til at booke en kundetype rådgivning. Det hele ligger inde på hjemmesiden. Tak fordi du så med. Hej.